Hej, jeg hedder Asbjørn Poulsen. Jeg er partner i onlinebureauet We, hvor jeg arbejder med strategisk kommunikation på nettet, primært med fokus på sociale medier. Og så er jeg oplægsholder og underviser i Poets & Plumbers på området, der hedder Online PR. Jeg har fået fornøjelsen af at lave det allerførste videoblogpost for Poets & Plumbers, og når det nu er det første post på video, så synes jeg, det er naturligt, at det handler om video. Så jeg vil bruge de næste par minutter på at fortælle en lille smule om de muligheder, der ligger i videomediet i netkommunikation. Når jeg er ude ved virksomheder og organisationer, så bliver jeg som regel mødt med 2 spørgsmål, når talen falder på video. Det ene det er, hvad søren skal jeg bruge det til? Hvad skal jeg lave? Og det andet det er, koster den slags ikke en formue? Og hvis man skal kigge lidt på det første spørgsmål, hvad skal jeg bruge det til? Men så kan video noget, som tekst ikke kan. Man kan formidle en hel masse på ganske kort tid, og også relativt komplekst stof. Og så kan man sætte ansigt på virksomheden, og det kan være meget vanskeligt at gøre med det skrevne ord. Så overvej næste gang, du søger en ny medarbejder, at du præsenterer nogle af de kolleger, som vedkommende vil komme til at arbejde med. Overvej næste gang, du har en markedsanalyse, at du sætter et par ord på og et ansigt på måske vedkommende, der har udarbejdet. Næste gang du skal lancere et produkt, kunne det være oplagt at lade den produktchef, som sikkert brænder for det produkt, du lancerer, tale en lille smule om, hvad det kan og hvorfor det er helt fantastisk. Og så kan video bare i det hele taget være en god facon, når du gerne vil præsentere din virksomhed på en lidt mindre formel og måske lidt mere umiddelbar facon. Det er bare nogle af de muligheder, der ligger i mediet. Der er selvfølgelig rigtig mange flere. Spørgsmål nummer 2, koster den slags ikke en formue? Jo, det gør det, hvis du vil køre det helt store produktionsapparat i gang. Men hvis du, ligesom mig lige nu, kan stille dig tilfreds med video, som er egnet til det medie, det skal ses på, nemlig nettet, så kan du faktisk være i gang for prisen af et billigt videokamera og en lille smule redigeringssoftware. Jeg håber, at det her oplæg har været inspirerende og givet nogen lyst til at arbejde en lille smule videre med video som kommunikationsform på nettet. Hvis du har brug for en hånd, så er du velkommen til at kontakte mig. Du kan finde mine kontaktoplysninger på min profil på Poets & Plumbers. Og så vil jeg bare ønske rigtig god optagelse.